Nå, det her, det kommer altså i 2 dele. Nu fik jeg trykket på en knap, og så stoppede jeg videoen. Ej, men for filen, kører det her? Ja, det gør det. Ja, det skal nok blive godt. Ja. Det var ham, Mickey her. Han skulle have en lille stjerne i hånden. Og... Der er altså ikke meget plads til lim her. Den får bare lige nogle dutter. Og så tager jeg det værste af på hånden, så det ikke splatter alt for meget ud. Og så sætter jeg den ned her på midten. Man kunne godt sætte den op i toppen, men så tror jeg da slet ikke, det holder. Så. Og så skal vi lige have lavet et lille buk her, så han kan holde. Altså, jeg kommer bare lige lime lidt på slump her. Sådan der. Ja. Sådan, så der ikke er alt for meget lim på. Det sidder godt nok fast. Og så bare lidt lim her. Altså hvis I meget gerne vil vide, hvor den der nissehue er fra, så må I lige skrive i kommentarerne, så skal jeg nok svare. Og I må meget gerne skrive, altså hvis I har nogle spørgsmål, så skriv endelig, stil spørgsmålene i kommentarerne. Jeg skal nok gå ind og svare. Det kan I godt regne med. Nu skal det helst være sådan nogenlunde lige. Og så prøver jeg lige at gå efter hans fødder. Altså fordi man kan nemt komme til at sætte den temmelig skæv på. Vi prøver lige at gå efter, hvordan hans fødder de står. Han kommer ikke helt indenfor. Han kommer ikke helt inden for rammen, men dog så meget, så jeg kan sætte det her fast. Fordi jeg havde tænkt, om jeg skulle sætte sådan en noget af det der, foamtape under, men så tror jeg bare, at det der, det holder ikke på det her. Men det var sådan her. Så det fin lille julegave-tag her. Synes jeg. Der behøver ikke komme mere på. Så kan jeg lige stemple et eller andet til og fra indeni. Ja, men det var sådan set det. Hvis I kan lide videoen, så må I meget gerne trykke like. Ikke fordi, at jeg skal til at være en stor YouTuber, der kan alt muligt halløj. Men det gør bare, at videoen bliver eksponeret mere, og der er flere, der ser, og man kan dele sin passion, og dele, hvad man laver og sådan noget. Det bliver mere eksponeret på YouTube, jo flere likes man får. Så hvis I kan lide den, det er selvfølgelig ikke noget krav. Hvis I hader den, så lad være. Og hvis I har nogle gode fif til, hvordan jeg får vendt det her kamera. Jeg har en Samsung Galaxy S54 telefon, som ikke er voldsomt mange år gammel. Jeg tror, den er et par år gammel. Jeg kan ikke huske, om jeg købte den sidste år eller forrige år. Jeg har ikke en iPhone. Jeg har en iPad, men den er jeg lidt nervøs for at filme med, fordi telefonen i den holder, som jeg har til at sidde foran på skrivebordet. Jeg sidder jo her bagved.
der er telefonen, den er simpelthen poppet ud nogle gange. Så jeg tænker, hvis min iPad, den lige pludselig falder ned på gulvet, eller et eller andet. Det er for dyrt. Så, hvis jeg har nogle gode råd, jeg har været inde og kigge på, fordi det er jo sådan et stativ, ligesom en, hvad hedder det? Ligesom en, I kan lige kigge på dem her, mens jeg snakker. Ligesom en arkitektlampe, hvor der så sidder sådan en klo, der holder telefonen. Og så har jeg været inde og kigge på nettet på en masse andre ting, og der har jeg set noget, der hedder en Loomi pot. Loomi, Loomi pot. Den står på bordet, og så har den en teleskopstang, og så slår man sådan en ud, så telefonen faktisk ligger på en plade, sådan halvvejs. Og det tiltaler mig lidt, at telefonen ikke bare kan smutte ud af holderen. Så det skal jeg lige have kigget lidt nærmere på, om det er sådan en, jeg skal have. Og hvad tænker jeg på til sidst? Men jeg kunne lige præsentere mig selv. Jeg hedder Anne, og jeg er ninja. Jeg har skrabet i lige knap 6 år. Før i tiden, der hæklede jeg meget. Tæpper, puder, legetøj og alt muligt, sjaler og grydelapper og køkkenhåndklæder, og jeg skal komme efter dig. Og det blev jeg faktisk lidt træt af. Så jeg tænkte, jeg skal prøve at finde ud af, om jeg kunne finde en ekstra hobby. Altså jeg hækler stadigvæk, men ikke så meget, som jeg har gjort. Og så faldt jeg over det her. Jeg har aldrig nogensinde stiftet bekendtskab med det her skrab før. Men så faldt jeg over det, og jeg tænkte, det kunne jeg faktisk godt tænke mig. Så jeg har købt ind lige siden i 6 år. Og det bærer mit hobbyrum svært præg af. Så selvom jeg lige har købt en hel masse, altså det er jo forfærdeligt, fordi når der kommer nyt, det må jeg bare have. Og ja, men nu skal der altså slås bremser i, og så skal der bruges noget af det, jeg har. Det kan være, at jeg skal lave en tour de chambre på et tidspunkt. Og vise mit hobbyrum. Men det må vi se på et tidspunkt. Så. Men det var egentlig bare det for nu. Og som sagt, tak fordi I kiggede med. Ha' en rigtig god weekend. Tryk like, hvis du kan lide min video. Og spred budskabet om, at jeg er her på YouTube, hvis I kender nogen. Så må I gerne fortælle dem om min kanal. Og jeg har jo kigget, altså jeg blev så inspireret, da jeg fandt på YouTube, nu blev det lige lidt længere, Heidi Sim, og hun hedder vist bare Heidi Sim på YouTube, og Mettes kreativitet. For nylig fandt jeg dem på YouTube, og det bliver jeg så inspireret af. Og så Linda, som hedder Handmade LBK, er jo også begyndt at lægge videoer op. Jeg har faktisk tænkt i flere år, at jeg godt kunne tænke mig. Det var ikke rigtig kommet i gang. Men nu skulle det være. Så, slut for i dag. Kan I have en rigtig god weekend. Tak fordi I kiggede med. Hej fra nu.